Mobilcenter Midt. Det er bare fedt. Mobilcenter Midt. Ja, det er bare fedt. Hvis du har hørt vores navn før, så er det måske Radio Viborg. Mobilcenter Midt. Ja, det er bare fedt. Når børnene de smadrer deres skærm, så begynder de at lave en masse larm. De voksne går i panik og løber hen til vores butik. Når skærmen den er god, for de voksne er der ro. Mobilcenter Midt redder din dag. Selv tak skal du have. Mobilcenter Midt. Ja, det er bare fedt. Når din kone hun er sur og tvær, så er Mobilcenter Midt meget nær. Vi sælger hende en mobil eller to. Når hun kommer hjem er stemningen nat og god. Så hvis forholdet ikke fungerer, så ved du præcis hvor vi er. Vi ligger på Fabrikvej, så kig forbi og sig hej. Mobilcenter Midt. Det er bare fedt. Mobilcenter Midt. Ja, det er bare fedt. Vi har lokal erhvervstelefoni, som hele Viborg de godt kan lide. Hvis dit internet ikke virker, så leverer vi også fiber. Og hvis din e-mail den går ned, så er du kommet det rette sted. Vores service den er i top, og virksomhederne i Viborg de bakker os op. Mobilcenter Midt. Ja, det er bare fedt. Nu er det fredag, og vi skal holde fest. Mobilcenter Midt inviterer hele Viborg Med som gæst. Alle kunderne de hopper og de danser, mens personalet monterer deres panser. Nu har alle hænderne i vejret, fordi den her sang er mega bladet. Nu kender alle Mobilcenter Midt, for den her sang ligger nummer 1. Så syng nu med hele Viborg i kor. Nu ved I alle hvor vi bor. Mobilcenter Midt. Det er bare fedt. Mobilcenter Midt. Ja, det er bare fedt. Mobilcenter Midt. Det er bare fedt. Mobilcenter Midt. Ja, det er bare fedt.